Ja. Nå, det er det lidt for wild. Hashtag Snatty is wild. Oh my god. Det er hashtag. Så let. Det er ikke kvindelige patter, du tilved. Jo, det er sgu da kvindelige. Du ægter virkelig ikke sådan. Man sidder der og følger efter mig på, mand. Oh my god. Det er en dejlig røv, du har. Ja. Ja. Også i virkeligheden. Ja. Det har jeg ikke lyst til at se alligevel. Bozo. Herning var en person, så har jeg en Herning. Ja. Er du fra Herning? Du er fra Jylland, ikke? Jo, ja. Det forklarer det. Ja, okay. Jeg er lidt af en bolle, mand. Okay. Den er bøsse. Fuck, der er en menneske. Der er det, menneske. Cracket. Nice. Men det var sgu da en mand. Er du gal om det, mand? Du er så fucking dejlig. Næsten ligesom Wiley. Ikke så fucking dejlig. Men altså, så nu er din mikrofon ud af den mund. Hvorhen er din mikrofon oppe lige nu, faktisk? Ja. Og lige der. Jeg kan godt lide patter, de kan lide mig. Jeg kan godt lide patter, de kan lide mig. Nej. Ja! Tak for den. Ja. Med på toget. Hvad? Hvad er klokken egentlig? Ja, 48. Vi chiller. Med på toget. Toget? Jeg kan gøre... Kom her. Jeg er skide svamper, mens skeden kramper. Skeden sumper, mens du sutter mine klunker. Ståfinger, munkevinger. Mine klunker vinger i hendes øjenvipper. Damerne brister, når jeg panter mine flasker. Jeg har intelligens i en hjerne, da jeg er en dansk rapstjerne. Hvis du er billig, så er jeg villig. Jeg bliver invalid, når jeg rører ved din klit. Jeg æder skede svamper, mens skeden kramper. Skeden sumper, mens hun mine klunker. Ståfinger, munkevinger. Mine klunker dingler i hendes øjenvipper. Damerne brister, når jeg panter mine flasker. Jeg har intelligens i min hjerne, da jeg er en dansk rapstjerne. Hvis du er billig, så er jeg villig. Jeg bliver invalid, når jeg rører ved din klit. 40 sekunder. Er den dejlig? Skal vi høre, jeg kan godt lide patter. Ja, okay. Okay. Jeg kan godt lide patter, de kan lide mig. Jeg kan godt lide patter, de kan lide mig. Jeg kan godt lide patter, de kan lide mig. Jeg kan godt lide patter, de kan lide mig. Nu må du begynder du. Jeg kan godt lide dig, men jeg kan også lide dig. Jeg vil tage din patter, brug som hovedfod. Tag dig bagfra, slå dig lidt i hovedet. Lyt dig lidt i håret og bank dig op i hovedet. Du må tage mit liv og så
Jeg kan godt lide patter, de patter, de kan lide mig. Jeg kan godt lide patter, de patter, de kan lide mig. Jeg kan godt lide patter. Jeg kan godt lide patter, de patter, de kan lide mig. Ja! Dejlig, næsten ligesom Wiley. Ja! Chaser vi ham. Jeg kan godt lide patter, de patter, de kan lide mig. Jeg kan godt lide patter, de patter, de kan lide mig. Jeg kan godt lide patter. De patter, de kan lide mig. Jeg kan godt lide patter, de patter, de kan lide mig. Woo! Fandme god musik. Du er i tvivl om, hvad du skal, når du har lyttet færdig? Så kig forbi 3DK eller din nærmeste 3-butik. Her kan du helt eksklusivt få Apple One gratis i 3 måneder sammen med dit 3-abonnement. Med Apple Music, Apple TV+, Apple Arcade og iCloud Plus får du alt samlet i et abonnement. Enten du vil streame, game eller lytte til den fedeste musik. Husk, det er kun hos 3. Ja, selvfølgelig. Jeg hedder skede svamper, mens skeden tramper. Skeden sumper, mens hun sutter mine klunker. Stå finger, Munke vinder. mine klunker dingler. I hendes øjne nipper. Damerne brister, når jeg henter flasker. Jeg har intelligens i min hjerne. Jeg er en dansk rap-stjerne. Hvis du er billig, så er jeg villig. Jeg siger invalid, når jeg rører. Rest blood. Den rest. Du er så tørstig. Jeg håber, han ikke havde gjort det. Ja, ham er han Jeg havde hedder mørke. skede svamper, mens skeden tramper. Og der er en Skeden trampolin her. sumper, mens hun Virkelig? sutter mine klunker. Eller, Jeg kan få dig til at bounce selv. Munke, det føler jeg ikke. Det var øjne vipper. Damerne brister, når jeg henter mine flasker. Jeg har intelligens i min hjerne, da jeg er en dansk rap-stjerne. Hvis du er billig, så er jeg billig. Jeg bliver invalid, når jeg rører. Nej, der skyder lidt. Ej, kommer der ind. Kør fanden som en kvinde. Skru ned på musikken, bare vi skal lige tryhard. Ja, okay. Jeg har brug for at gøre min armhuler våde. Wow! Hey. Sweatte. Nej, altså ikke sådan, jeg skal... Oh my god. Jeg kan gøre hele din kostmål for dig. Nej. Nej tak. Pænt, nej. Det var okay, hvis hun har den. Nej! Oh my god. Øjne sammen. Der er en rift her. Munke vinger i hendes øjenvipper. Hun sutter mine klunker. Nå ja, går vanit. Nej, det er din klit. Er du okay? Nej. Jeg er mennesker og bliver støv. Ikke hvad der er gået galt under fødslen. Der er ikke noget, der er gået galt. Der er ikke noget, der er gået galt. Nej. Skede svamper. Nej! Der er en lige her! Der er 2 lige her! Hvad kommer jeg med? Craig. Det er din dreng. Nok det en. Der kommer drengen. Her. Super billig. Vil din klit? Jeg synes bedre bag mig. Hvor er Blot henne? Han er oven over mig. Eller på Blot! Jeg død. Nå. Jeg prøvede.
Han er dernede. Tag ham. Vold Ej, ham. du skal ikke bygge der, din fucking mongol. Nå, fordi jeg ved, du gør det, så er det du. Det vil jeg sgu da. Mongol! Sally Daddy. Kom her, nervøs. Kom her, nervøs. Du tørst? Han har reserveret mig. Nej, fint nok. Hold. Han er født sådan. Fuck, blev vi skudt fra? Ja, der er folk på os. Bare finish. Der kommer en fra venstre side af. Der er en lige for mig, Vi klarede det der væggen. Bare finish. Og jeg stikker en væggen til højre for mig. Der er altså kommet noget billigt. Der er 0 match. Det er bedre, altså. Der er 0 match. Nok den. Du kommer til at sidde og fight for highground. Hvor er han? Nej, han er der. Jeg fik ham. Eliminated. Han er død. Skud væk. Men jeg skal lige heal. Kan du droppe mig nogle match? Nej, men jeg er lige så mange som Nej, dig. her. Her, tag. Tak. En vildled. Nej. Den er work. Den skal snakke om i luften. Nej. Dernede. Der er mange slurpees. Skal vi push? Der er fucking Hvor er mange der slurpees, gutters. Hernede. Jeg kommer. Der er stadig 2, og så er der hvad? Dernede. Så er der 2 mere. Kan jeg godt pille ved din burps? 37. Gem lige lidt til lige. 28. 18. 37. Jeg var hul i ham, altså jeg ved ikke. Dernede. Jeg troede det var dig. 18. Cracket. Cracket dernede. Kom her og pop en slurpen, men der er ham der. 56 i ansigtet endda. Gå her og pop en slurpen, skov. Din skov. Ja, rolig, mand. Vild skov. Det er ret vildt skov. Jeg er lidt af en vild dreng. Ja, okay, ja, fair nok. Det får du. Lad os lige få high ground ved det her hus. Og der er endda også slurps her. Fuck, der er mange. Gutter, bare til double up. Slurpy derby. Push. Op på den her. Vi skal op på det her hus. Har alle en rocket ram? Og på hovedet, eller ham. Den der. Op på toppen. Vi skal have high. Vi går her på rocket ram. De kan ikke Det er også dårligt. Chiller ikke. Hvem har en charge shotgun? Nej. Hvorfor? Stå, Er det hej? Munke vinger. Mine klunker dingler i hendes øjenvipper. Damerne brister, når jeg panter mine flasker. Der er ingen, der tænder. Jeg har intelligens i min hjerne, da jeg er en dansk rap-stjerne. Hvis du Dernede. så er jeg villig. Han hoppede lige ind i det her hus. De bare direkte ned i hovedet. Okay. Hej, det er der nu. 39 på blot. Nu er bare 60. 80. Nej, den er fyldt. Prøv at stikke af. Nej. Ja, det Nå, okay. Oh shit. Skru ned for musik. Cracket, begge to cracket og hvid. Jeg bliver spørget op og fra. Han er søst. Han Det ved vi. Bøse. Du skal bare ramme ham. Rolig nu! Du er også 3%. De kommer nu. Musik på.
vinder. Han har lige 150. Så flygter, bro. Giv mig reboot, kommer. Og jeg tager lige en shot til dig. Hvad vil du have? Venter på. Lad os lige reboot. Kom. Vildsko, ja, derovre. Lige for. Han er på mig. Han er sort. Det kan jeg se. Vi got this, nigga. Er han sort? Jeg tager ham. Skyder ham. Jeg lander på sjov. Nej, prøv at se det her. Han døde, han sagde. Han er ramt. I just did it. You know I've been winning. Hey, come on now. Eller, fine. Har vi rocket ram? Jeg er ikke med på banen. Nu skal jeg ringe. Nej, det er en bot. Og lige Nå, vi får noget hammer, du vil slå, du slår ham ud. Nej, bare gå, Charles. Bare gå. Det er godt. Nej, Det er lige meget. Nej, vi skal skyde ham. Charles, du skal gøre det der. Jeg elsker dig, Cross. Tak. Jeg elsker næsten også dig. Okay. Jeg savner det mine ører 400 gange. Ja, jeg fik dig. Slurk. Jeg har brug for hele den. Har du en slurk? Nej, det er wild. Har du en slurk? Deroppe. Oh my god, jeg er lige nødt til at reboot mig. Han slurp lige der. Men jeg tror, den er til. Jeg ramte en 150. Du er så god, Okay, det er mere. Jeg tror, jeg slår